YouTube! Hej YouTube. Hej YouTube. I dag laver vi en let's play, eller vi starter en let's play. Minecraft med vennerne. Episode 1. Og kan I sige hej til Johan? Hej. Jeg sagde YouTube sige hej til dig, men okay. Patrick, kan du sige hej til YouTube? Halløj der. Ja, du er Patrick. Nå, vi skal ikke. Fuck. Vi finder bare... Crap. Må lige se de her tre herovre. What? Hvad er der sket det? Ja. Det ved vi da slet Hey. Hey, det var bare for sjovt. Jeg sagde, jeg skulle ordne noget. Okay, Ja, det og så er så- ved det, Johan. Det der træ ved vi intet om. Det er slet ikke noget, vi lavede i går. Nå. Okay, lad os komme i gang. Au. Patrick, du dræber for og sådan noget. Og så smider mig Johan træ. Okay, du kan tage det underlige, meget tykke træ. Så tager jeg på Nej, det tager du. Ja. Jeg tager på i gang med det andet træ. Men skal vi bo inde i et bjerg eller et hus? Vi er oppe på sådan et bjerg. Patrick, han har fundet det bedste sted. Ja, nogensinde. Okay. Johan, du giver bare mig. Johan, du giver bare mig. Giver bare mig alt træet. Ja. Jeg skal lige eller hugge det her træ. Ja. Mine et træ. What? Ja, mine og et træ, Jackie. Er det ikke måske meget normalt? Jo. Det lyder da meget normalt. Det vidste du. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg har fået et stykke kød nu. Og jeg Okay. Det smadrer. Dum. Johan, giv mig alt det træ. Ja, jeg har 16 stykker. Jeg har 16 stykker for alt det der. Jeg er ikke stort. Patrick, har du brug for et sværd? helt vildt. Okay. Du Jeg får... holder sætning, så de kan plante nogle træer. Så de kan plante. Ja, du samler alle de saplings ind, du kan. Og jeg har fundet masser af får. Ja. Nej, det er Patricks job. Ja, men altså bare lige. Prøv lige at se. Lov til at sove. Ja, men Ja. hvis alle på serveren ikke sover, så virker det da ikke. Jo, det er jo vi er jo i en anden verden. Nå. Kom så, der er masser af får heroppe. Okay, så nakker jeg nogle får nu. Ja. Jeg er normalt bare jeg med min hånd. Shit. Har du højreklikket, eller Nej, jeg venstreklikker, ligesom jeg normalt gør. venstre? Bare 2 slag. Nå, ja. Hvordan? Nå. Det kan være din skill, den er kommet højere op. Skills. Nå, ja. Patrick, du får de svære nu. 2 sekunder, der. Og så gør vi lige sådan der. Så gør vi lige, ups. Der er 3 herovre. Jeg har fundet det. Du kan se, der er meget. Jeg husker, du ikke må lave nogle træøkse. Udsættet. Ja. Ja. Og I er begge to helt sikre på, hvorfor vi ikke gør det, ikke? Ja. Ja. Hvor blev ham der Patrick der af? YouTube er. Patrick, nej, der er Patrick. YouTube burde vide, hvad YouTuber burde vide. Og det vil sige, at YouTuber... Au! Det er også mig. Hey, jeg går... Ja, værsgo. Satan. Jeg går lige op og laver et svært til mig, Johan. Så vi Patrick, hvor er du? mørk. Patrick, hvor er du? Det er den der sol. Her bagved dig. Solen, og lad det være med at tælle i munden. Nice! Patrick, lad være med at tælle i munden. Au! Hvad med slå mig? Jeg bløder Det nu. var bare sjovt, kan jeg ikke engang tage en joke længere. Patrick og Johan, lad være med at tælle i munden på hende. Og nu stopper du, Patrick. Jeg har 1 liv tilbage. Og jeg regenererer ikke, fordi jeg har løbet så meget. Spiser noget af det her rå kylling. Kan I forstå, hvad det her det er? Yep. Og det betyder, at I skal stoppe, ellers kommer det ned i jer. Ja. Altså. Wow. Jeg tror lige, jeg tager chatten fra. Chat. Hvor sætter den? Chat. Patrick, hold. Jamen, kan jeg også få noget kød? Jeg har også lidt. Nå, det kan jeg ikke.
Jeg er måske syg, kan du ikke se det? Hal, det begynder at blive mørkt. Hvorfor startede vi ikke med at gøre det til dag? Jeg skal skynde mig at lave et hus nu. Hvorfor gør vi det til dag? Det gør vi heller ikke. Jeg sagde, at vi skulle starte med at have det lige ved solopgangen. Vi skal skynde os op på bakken. Skynd jer på bakken alle sammen, det bliver mørkt. Hvor er det jo der? Okay. Patrick, du ved, hvor det er henne. Okay, jeg følger bare efter dig. Ah, der er zombier. Skynd jer bare. Løb! Jeg skynder mig at lave huset. Nej. Jeg har noget træ. træ. til ham der spørger, om du kan TP. Jeg kan ikke se chatten, så du kan lige selv svare. Hvorfor kan Jeg har taget chatten fra. hvordan fanden gør man det? Det gør man et sted. Chicken. Hey YouTuber, kan I måske skrive, hvordan man gør? Jeg har ingen anelse, jeg er lidt ny til mig, måske. Nå, så viser jeg det bare om lidt. Nå. Det der. Sådan her. Patrick, det er ikke så nemt at høre, hvad du siger lige nu. Og hvorfor lavede jeg en pickaxe, helt ærligt? Er det bedre nu? Ja, den kan vi bruge til at have noget kul. Der var jo noget kul. Men vi skal ikke bruge det lige nu. Vi skal bruge skov. Jeg kan se. Teori! Hvordan gjorde du det? Jeg har ikke ligget med en skov. Sejt. Så bruger man super et eller andet. Super break eller Der er sådan. noget træ, hvis der er. Skal jeg bare lave alt vores almindelige træ om til wooden planks? Ja. Måske lige vent med lidt af det i hvert fald. Ja, til kul. Okay, så tager jeg. Ellers så har vi jo noget kul. Der var noget kul, vi kunne mine. Okay, men der er masser af godt at have i nærheden. Så bare brug det hele. Bare brug det. Ud med lortet. Er det lort? Så gider jeg ikke at røre ved det. Patrick, man må ikke ramme ved siden af. Det er ikke mig. Nemlig. Hey Johan, Ja. prøv at stille dig ud til kanten. Nej. Og forresten har du mere af det der rådne kød. Nej. Han Jeg mener, har han vil slå, slet ikke haft noget. han mener, at han vil slå det, så han falder ud over. Jamen, Patrick har noget kød. Noget spiseligt. Jeg gav dig jo 3 stykker lige før. Jeg fik ikke noget. Hvor er det? I to fjolser! Jeg gav ham det. Jamen, jeg er kun et æble. Det er ikke min skyld. Han Han har jord, så byg lige der færdigt. Hey, øjeblik. Der er så mange zombier og Jeg er sko. skeletter. Hey Johan, jeg har bare sko, det har du ikke. Haha. Ej, du er seriøst noget på skoven. Der var lige nok læder. Nå. Hvem vil have dem? Jackie, du skal have dem. Du er mest nøgen. Ja, okay. Ja. Go. Au! Hvorfor siger du af, Johan? Jeg har ikke noget, jeg kan bygge med eller noget. No. Jeg er bare ham, der holder kødet. Okay, så siger vi det. Jeg er ham, der er så dum, at han kan varme kødet op bare ved at holde det. Det er mig. Hey, jeg har en cobblestone. En af lavet en ovn. Jeg har også en crafting ting. Jeg laver en ovn. Jeg har kastet noget der, Johan. Hvor? Nå, okay der. Kan jeg måske snart lave noget? Ja, du kunne have lavet en ovn, men det tog Johan nu. Giv mig det. Nej! Jeg har kun et halvt liv tilbage. Jeg havde et helt liv tilbage, da det var, at du prøvede at nakke mig. Jeg kunne også prøve at bruge den her, Johan. Johan, hvorfor laver du hjørner på? Hvad? Skulle vi ikke Ja, vi have venter med hjørner til sidst, fordi så sparer vi mere på træ. på den måde. Ja, på den måde. Hvad for en måde ellers? Hey, jeg var også deroppe. Sæt lige en blok. Nej, vent. Ja, jeg sætter masser af blocks. Men ellers så tror jeg nok, jeg ikke gør så meget med hjørner, for jeg har masser af træ. Nå, hvorfor har du givet mig noget? Kom med det. Der var 20 stykker. Hvor Det mange? er alligevel. Det var ikke så mange. Ja, stadig ikke. Åh! Jeg prøver lige at gøre noget her. Au, nu sidder jeg fast. Au. Du kan ikke nå den. Hvor er døren? Ja, hvis det Jeg var var ikke senere. Who cares? Hvad er det?
Hvem gider at bo i et hus, man ikke kan komme ind i? Eller ud af. Nemlig. Ej, vi laver en stige. Nå, jeg har ellers en trappe nede nu. Okay, vi laver en trappe. Ja, det ser også meget flot ud. Ja, men det bliver gemt. Jeg bruger lige den der. Okay. Er nogen, der har en cobblestone, jeg lige kan låne? Overhovedet. Jeg har intet. Hvad? Overhovedet Jeg har ikke ikke. noget. Sådan der. Giv mig! Jeg er død! Døde, Johan, seriøst. Jeg sagde, at jeg kun havde et halvt liv tilbage. What the fuck? Okay, Johan. Hvor er Du startede ikke engang i den her verden. Nej, jeg gør ej. Nemlig. Godt, det ikke er Okay, ham, der YouTube. filmer. YouTube, det der må I undskylde. Jeg ved hvad, jeg kan ikke skrive noget. Patrick, TP'er. Skal også have S mellemrum hans navn. Ja, Fuck, hvad der sker med mit hus? Nej, mit hus! Den lille babypul. Han lad være med at lyde som en lille baby. sådan der. Tak. Må jeg få mine ting? Svært kunne Hvad det havde være. du? Er nogen, der har noget træ? Jo, vi går ud og hakker noget. Hvad? I det her? Nå, Patrick, hvor er det uld? det er mørkt. Patrick, har du noget uld? Ja, en masse. Giv mig. Dut. Dut. Wow. Jeg sagde jo, jeg fik en masse. Så meget skulle vi det heller ikke bruge. Eneste, jeg har brugt sværet til en er til Johan. Fuck, det lød. YouTube, hvis I lige kunne høre lidt radio i baggrunden. Kan de høre radio, for det kan vi ikke. Hvordan skal jeg gøre det? Hvordan skal Johan er for grimt at se på. Sådan er det. Sådan. Hey, er der ikke? Det ligner en eller anden i chatten, er, at han har flyhack. Hvad stod der? Catch you fly, eller hvad stod der? Survival fly. Okay, jeg tager mig af det om lidt. Survival fly, står der. Hvorfor gør jeg nu det der igen? Hey, Johan? Gud. Ja. Jo, Patrick, du våger på det. Nej, jeg slog den kun én gang. Bare én. To. Okay, det var nok for i dag. Det var nok slået for i dag. Undskyld, Johan. Undskyld. Ja, og det siger du med dine Måske fucking et slag til. spænsløg. Det slog mig igen. Jeg vil have en ting. Jeg vil have en ting. Ah, det skal jeg ikke, det skal jeg ikke. Ja, jeg vil have en ting. Jeg vil Kald have en ting. søren er lækker. Det var lækker en. Åh, Den er. fuck. Han lækker slet ikke. Jeg tror det var jer, der bare stod helt stille. Sådan der. Så behøver vi ikke ligge sammen. Seng. Gå så i seng, Patrick. Og Johan. Nej, nu går du i seng. Tak. Nå, du gik ikke Hey, i det seng. virkede. Det var Hey, godt. jeg stod Ud bare og have noget stirret træ. på dig, Jack, og så virkede Ja. det. Er ikke bare god? Det er fordi, vi er OP. Jeg var nødt og smadre den creeper. Ja, det er op i næste episode. Wow! Ja, jeg skal... Patrick, giv mig det her. Der var en creeper. Ja, jeg døde af det. Nej, Lad nu være med at dø. men nu ser jeg folk spawn. Patrick, gå væk på sporen. Sådan der. Skorsteg bæk. Havde du ikke en pickaxe, Jackie? Jo. Kan jeg lige få den? Ups, Nej, okay, ej. Ej, kan jeg creeper? Vil du gerne lege lidt? Eller giv mig... Nej, tak. Jeg sagde creeper, ikke Johan. Johan er da ligesom en creeper. Dødsens Au, farligt. au, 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 jeg bliver grebet. Skeletter og jeg er zombier. Fuck ja. Ej, skelet. Der er 2. Den havde jeg ikke regnet med. Det er sejt med en ny opdatering, man kan få dem til at bløde. Det er sejt. Nå, nej, det er ikke nogen ny opdatering. Er det ikke? Det er bare et Det fuck. er igen. Nå, Jeg kom jeg til at troede, det sige var en fuck. opdatering. Nej. Okay, I må undskylde. Det her, det springer, så bygger det sig selv. Vi har 2 sekunder. Se, ups, jeg skal tage chatten til. Multiplayer settings. Jeg har fundet ud af, hvor meget en creeper skader, når den eksploderer. Se, Okay, det kan nakke dig. Jeg Fantastisk. kan bare sige det hjem. Ammerbeam var slået by a creeper. Så er det bare. Okay, nu vil jeg finde ud af, hvor meget en creeper skader, uden noget som helst udstyr på. Okay, det dør du af. Godt gået, Patrick. Det dør du af.
Fantastisk fund. Fuck, der er mange dyr, hvor vi starter. Se, jeg fjernede lige chatten. Du skal jo lige tage dig af ham, der er survival fly eller andet. Nej, det gør vi senere i videoen. Det gør vi bare Ja, senere. se, det gør vi bare senere. Han vil lidt. Det gør vi bare senere. Patrick. Hvad skal jeg? Patrick, du lige stoppe din video. Hvorfor? Fordi, og du lægger ikke den her ind. Ja, det bygger sig selv, men det kan jeg ikke gøre. Det kan jeg ikke lige gøre for. Men nu har jeg vist taget det fra, så det bygger sig selv. Nu, Jeg er ikke sikker. nu er vi klar igen. Fordi jeg startede lidt for sent, så de nåede ikke at høre dig sige det her. Okay, du skal. Jeg har rigtig meget cobblestone. Hey, det er hvis min der job nogen, at smadre gris. Nej. Og Jeg hvad kan to tage på 2 slag. Hvad sker der for dig? Jeg smadrer bare i et år. Nå, ja, det var nok fordi jeg smadrer med kød. Vent, lad være. Jeg tager. 1, 2, 3. Skal du så ikke have et sværd? Jo, det tager jeg lidt. Johan, lav et sværd til mig. Nej, jeg har et her til dig. Giv mig et sværd. Okay. Ja. Okay. Jeg har 64 stykker cobblestone, hvis der er nogen, der er interesseret. Hvorfor skulle vi være interesseret? Jeg vil have noget cobblestone, jeg vil have noget cobblestone, jeg vil have noget cobblestone. Skal du bruge det som gulv? La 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 la. Cobblestone. Cobblestone. Okay, det var fint. Og jeg har 6 Hvor er du Dyrt, henne, Johan? Læg. Dør. Okay, så tilbage. 2 sekunder. Jeg var lige væk. Det havde jeg ikke lige bemærket. Eller Johan, jo. hvor er du? Patrick, lad være med at tale i munden på hinanden. Jeg står ved det rigtig store træ. Patrick, Ja. du hørte godt, hvad jeg sagde, ikke? Nej. Lad være med at tale i munden på hinanden. Okay. Men hvor er Johan? Jeg vil Okay, I må lige undskylde, I kunne høre en dør. Ved hvad, jeg pauser lige video. Johan, seriøst, hvor er du? Jeg vil kæmpe store træ. Vent, jeg kommer bare hjem om lidt. Så tilbage. Undskyld igen. Nå, Nu video på grund af det der. Ja. Seriøst, jeg har den haft kørende hele tiden. Ja, nej. Det er godt, det der plugin lige har reddet mig. Okay, det skal jeg også tage fra. Et slag på en kylling med hænderne. Johan, har du fundet kul? Ja, jeg har 26 stykker. Ja, det burde du have sagt før. Jeg sagde det også. Ej, det sagde jeg. Du sagde cobblestone. Jeg behøver ikke engang Ja, et sværd, jeg og kan lagt kul. det nemt. Food. I'm lagging. Johan, Det ligner en slags kylling flyvende i giv mig luften. det kul. Eller, det ligner det. I'm lagging. Sådan der, det er bedre. Theo. Oh god, Giv oh mig god. dit. Johan, Here, lag. giv mig dit kul. Nej, lag. Au, nej, det var en stor. Here. Nej, jeg stod der ikke, det var et æg. Nå, Oh god, hallo, jeg er så helt stille, tak. Nej, nu skal jeg det igen. Johan, giv mig dit sten. Du sagde, du havde noget. ja. Du må ikke tage det der. Au, Sådan der. nej. Du må ikke tage det. Her. Yeah. 5 FPS. Giv mig dit sten. Patrick, du snakker i munden på hinanden. Jamen, Ja. du skal give mig dit sten. Yay. Fuck. Yay. Perfekt. Hvem har en hakke? Mig. Okay, så fjern den lige. Nej. 2 sekunder YouTube. Fuck, hvad skete der der? Yay, sådan der. Læg noget træ ind, hvis I har noget. Vent lige lidt. Har jeg lige været med at bygge eller noget? Hvorfor? Fordi jeg står helt stille, eller jeg lægger sådan noget.
Okay, YouTube, vi er tilbage om et øjeblik. Så er jeg tilbage. Nej, jeg synes, undskyld alle de afbrydelser. Ja, jeg læggede Hey, helt. du filmer ikke, du skal Skal ikke vi sige lave et sådan. maleri? Au! Skal vi lave et maleri? Så er vi tilbage. Skal vi lave et maleri? For jeg har nok til at kunne lave et. Ja. Ej, helt seriøst, nu siger jeg det for sidste gang. Er der ikke nogen, der kan lægge noget træ ind i den øverste ovn, så vi kan få brændt noget af det kød? Au, læk. Au, rolig. Ellers så har jeg jo alt det der kul. Så. Hvorfor kan jeg ikke lide? Tak. Yeah. Painting. Jeg har mit billede. Johan, giv mig det der billede. Okay. Og nu er der nogen, der skal lægge noget i den nederste kiste. Hvad mener du med kiste? Nej, Jeg tager bare. nederste ovn. Jeg fucked op mange pinde, jeg har. Så er YouTube. Sådan der. Og... Eller... I Så brænder skal- næsten ingenting, Johan. Jeg ved det, men jeg havde bare så mange. Patrick, du taler i munden på hinanden igen. Undskyld. Okay, er nogen, der har en træ? Jeg er bare sådan lidt... Jeg har masser af træ og kul. Jeg er lidt- Her. Giv mig. Jeg er sådan lidt spændt. Det er jo min anden video nogensinde, mand. Ja, og... Ja, Jeg tager. det er jo vildt. Jeg synes, det er fedt. Nå, så lad være med det. Hvad? Har vi en kiste? Fordi vi skal nok snart få os en kiste. Lalalalalalala. Johan, flyt dig nu. Ja, Johan, flyt dig nu. Åh, kom nu. Kan det ikke blive sådan et aflangt billede? Et højt aflangt billede. Jeg skal skrue op for lyden her. Hey, vent. Jeg har lyd på Minecraft, tak. Jo. Jeg vil gerne have noget lyd i Minecraft. Jeg kan godt lide. Johan! Ja. Hvorfor gjorde du det? Hvorfor siger du, at jeg ikke må, når du må? Det er unfair. Hvem siger hvad? Altså, du sagde, at jeg ikke måtte nakke ham. Det er unfair. Ja, og du- Og så nakker du ham bare. Jeg synes, det er unfair. Ja, jamen, så lad være med at synes det. Han tog mine ting. Kan du se det, Jackie? Han tog Hvis på han mine tager ting. ens ting, må man så gerne nakke ham. Ja. Johan, nej, Patrick, TP ham. Okay. Okay, det, altså i mål skulle vi hele tiden TP ham, men det er ikke den af verden, der normalt er. Johan, Ja. når du kommer over, så skal du have et home i din seng. Det burde normalt se et home der. Vent, jeg prøver lige. You can. Ja, homeset. Nå, det gør den ikke på mig. You can. Eller jo, det gør. Jeg har homeset. Det siger den også for mig. Ja, godt. Hvornår satan bliver det her skilt til et stort... Nej, hvis man havde maleri til et stort... Prøv også at sætte et skilt, altså ovenover et andet skilt. Nej. Hey Johan, Jeg kan... Ja. Jackie sagde, at jeg må nakke dig, hvis det var, Nej. at du tog nogle af mine ting. Så pas Nej. Patrick, du våger på det. på. Jamen, det er så sjovt. Vent. Hvad blev billedet af? Nå, kom nu der. Okay, Jackie, kunne vi måske ende videoen nu? Hvad? Allerede? Fordi min computer begyndte på det der hyperlæg. Seriøst, allerede, mand. Okay. Jeg Hvor snakkede er en det halv computer? Det Se, brugte jeg nok. se hvor større. Det er en hoveddør. Ja, Tag et andet sådan maleri. Nej. Jeg kan ikke lide det maleri. Det er lige meget. Okay, men kan vi godt ende video nu? Ja, ja. Vi ses YouTube. Vi ses. Ses.